alting stiger. Og det gør det jo, det ved vi jo godt hvorfor. Der er krig i Ukraine, og det gør jo, at alting er egentlig bare sagt dunk. Vi har den højeste inflation de sidste 30 år, og alting går op. Gas og olie, og vi skal bruge penge på en hel masse ting, som vi ikke... Jo, vi har skulle bruge penge på det før, men nu skal vi bruge rigtig mange penge på det. Benzin, olie, gas, træpiller, hvad ved jeg. Prøv at høre, jeg vil gerne gå den modsatte vej, og det vil vi gerne i Online Hund, og det vil vi tage en beslutning om. Og det er, at vi faktisk gerne vil lave en inflation på minus 50%. Så det vil sige, at alle vores abonnementer inde i vores, til vores online univers, dem giver vi 50% på. Så halv pris på alle vores abonnementer, og det kan du gøre både på MobilePay, du gør det ind på vores hjemmeside, og det gælder altså også forlængelser til dig, der allerede er abonnent. Du kan også stadigvæk få det til 50%. Det har de sat op både på hjemmesiden, men de har også sat det op sådan så, at du kan gøre det på MobilePay på nummer 29 44 44. Nu går vi en tur hernede med de tre piger, Honey og Smilla og Lulu. Hej, Skilla. Ja, det var godt skært. Nu går vi en lille tur. Ja, det var godt skært. Og så hygger vi os lidt med det her. Men altså, som sagt, vi vil ikke være med til at gå den der inflationsvej, hvor det går opad. Vi vil hellere give jer det her tilbud og sige, jamen prøv at høre her, der skal fandme være råd til tingene stadigvæk. Og det er det bidrag, vi kan give, og det er det, vi kan være med til. Så ind på onlinehund.dk, følg linket her, og så giv den gas derinde. Så giver jeg den gas med pigerne her, så får vi jo se, om de gider komme med. Går jeg en tur herop. Honey, Smiller. Lulu. Lige den gamle dame med der. Kom, Per. Det er godt.